I'll never know why some needs are worn. I can't explain the rainbow in the storm. Siwasi. Engiru. Wa marisin nawa kasperakainga ipas unamigama. Ya, ta misik kasiunga. Kisa kan mana? Usmek annaga unamilasa isinna tirappapu. Annachi kan mana? Anana gar kan mana? Irasappu. Kisa anan sulam aqaarlugu. Ta kan mana? Uipanirasi isinna tisappu. Tas kan mana? Unami fisan cik kamapu. Tahu kan mana? Suri imah halciming wacap unami sipu. Tahu kan mana? Ya tas mancik kampu. Tahu aci saya sita wacira ane kan mana ane siap aufama. Kini selama unami isin nawa aki. Pisingan rasualit. Sulam kan mana? Sulam kan mana? Masih unami kami agak fikir tahu kan mana? Pingai sam pikor cakat kan mana? Mikiswa senlil mes. Kan mana? Am pikor nam tak. Kan kisah agak des. Bare stille og roligt. Det kommer igen. Jeg filmer. Masyak alat siapa? Sirakiaka. Ta onnen ma onnen kasis. Kisa tanak isin nanisa. Okay. Husk at Freja, han har forsvar, ikke også? Hva? Målet! Kom så, Victor! Ja, kom igen, Kane! Godt spille! Godt, Josef! Frem og takle! Kom nu, Kane! Kør! Hjemme! Du skal skyde, Kane! Kom, Mathias! Ja! Hjælp ham, Kane, vi skal. Spil den, Lisken. Han er helt tilbage. Tak for. Med hjem igen. Kom, Lisken, med hjem. Godt, Victor! Op igen, Victor! Kom ind over! Godt spille! Du spiller nu! Ja! Godt, Johan! Prøv her! Kom igen. Godt det der! Ja! Der, Kane! Kom igen, det er godt scoret! Kom ind med jer. Godt, kom ind. Og kæmpe. Godt spillet, Lisken. Han står på det, så vi er nødt til at kæmpe, ikke også? Går ind. Har du sidestik? Kom så smager om.
Ui. 12 seconds later. Josef, du skal fastspille. Du kan ikke fastspille med det samme. Er det stadig ondt? Kom så, Josef. Du gør det rigtig godt, Liska. Gør det så Det godt? er dig, Kane. Det er dig, Kane. Det er godt kæmpe. What a headshot! What a head! Lige om. Og så Josef. Kom. Kom lige så, Josef. Yes, Josef. Amma. Sådan. Ui. Sidste kamp. Ja, Hvor meget vandt de med? det tror jeg nok, det var 9 eller 10. Jeg tror, det var 10. Ja, det tror jeg også. Ja. Okay, hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Okay, det skal vi træning. Ja, det er noget af det, som vi skal sidde i skabet, når vi kommer. Ja, vi kan godt spille i dag, ikke også, drenge? Godt spille. Rigtig godt spille i dag. Rigtig godt spille i dag. Rigtig godt spille i dag. Nu skal vi øve derhjemme. Der er byggeri. Ja, nu skal vi øve derhjemme. Bye. Tas masak ang sayo po. Isinali non naka. Pingasa moro po. Tas non nakakas. Tas anana ang sa kamal pa po. Daw masyagam ang sayo po. It's you I adore. That's all I Tas ang sakam po nga. Tawar virak unchil pa. Nakapugno na kasi masyaysi. Taw, yeah, unchil pa. Kasi kung isinasin nasi, tikliyan, tikariw.